Hej, jeg er på vej ned i en smeltevandsdal på Samsø, der bliver kaldt Mølsgård. Følg mig med en tur i en meget, meget smuk smeltevandsdal. Som du måske kan høre, så er der bare rigtig mange lærker her. Det er bare så skønt at høre. Jeg kan se i hvert fald 4 her. Vi er nu på vej ad stien ned til Mølsgård. Selve gåturen af stien og igennem Mølsgård er cirka et par kilometer. Langs Nordsamsøs vestkyst strækker vældige bakker sig, afbrudt af dybe dale, de såkaldte skår. Mølsgård er det smukkeste udformet af disse. Bakkerne blev dannet under sidste istid, mellem 15 til 100.000 år siden. Området er indhegnet. Ved gåture i området vil du ofte møde kreaturer eller gudefår, en gotlandsk race, som er en del af Samsø Kommunes naturpleje. Nu står jeg foran der, hvor selve dalen den starter, og man kan nærmest fornemme, hvordan vandet i istiden er fosset ned gennem her og skabt det skår, den dal, det er blevet til. Mølsgård og nogle af de andre skår i bakkerne er rige på blomster og insekter. Ofte ret sjældne, lidt efter årstiden. For eksempel sommerfugle, natsværmer, vilde orkidéer og meget mere. I påsken er der nogen, der triller malede æg ned af bakkerne. Det er en gammel tradition her på Samsø. Bakkerne er et skønt sted at lave en picnic, sætte sig og nyde den dejlige natur her, freden og roen. Man kan også sætte sig på en bakketop og kigge ud over havet. Så har du brug for lidt mindfulness, så kan jeg stærkt anbefale at tage en tur her ud i bakkerne. Jeg står nu nede for enden af Mølsgård, og her har man et meget flot view over til Tunø. Man kan se Tunø Havn, og bagved, ja, der dukker Jylland op. Skrænterne her på enden af Mølsgård ned til vandet er meget høje og utrolig flotte. Mølsgård er en del af den grønne rute i Nordby Bakker. En vandretur på cirka 9 km, der går fra
Samsøs nordspids Issehoved ned til Mølsgård. Det er en fantastisk flot tur at vandre, hvor man kommer igennem det fredede område i Nordby Bakker. Tak fordi du fulgte med på denne her tur. Jeg vil blive glad, hvis du gav mig et like. Du kan også følge med på kanalen her, Bjørns Øjeblikke. Hej hej.